for et øjeblik siden, der så I, at jeg skød en buk. Der kom lige der, frem for buskadset af. Og der gik en rev ud på marken derude, cirka 40 meter fra mig. Og jeg gik og kiggede på den der rev der, og forsøgte faktisk at filme den. Så pludselig så fanger der noget mit øje ude i det ene hjørne der. Og så kan jeg altså se, at det er en buk. Og det var en, altså en meget høj bastbuk. Men den så meget skramlet ud. Så jeg tænkte, at den ville jeg i hvert fald bortskyde. Og det gjorde jeg altså. Så den stod på, hvad den stod på, ja, 12-14 meter. Og den stod lidt spidst på, men den stod så fint og stille, og jeg havde fuldstændig hold på den, så jeg slap bilen, og det viste sig også, at den var fuldstændig dødelig ramt. Det kan I jo se på filmklippet. Og den løb lige igennem herovre, og jeg kunne følge blodsporet, kæmpestore blodsporet hele vejen derud. Altså, det var slet ikke noget problem at finde den. Og den var løbet 30 meter, så lå den der. Jeg kunne faktisk høre den ramle ind i buskadset dernede. Så det var en fin oplevelse her. Og nu kommer solen også skønt. Her den 16. maj 2013. Men det kan jo ikke være bedre. Der har altså været et par store mobbedrenge bukke. De har løbet forbi derude lidt længere ude. Umuligt at komme til at skyde til. Men den her, den kom altså og præsentere sig. Og så må jeg indrømme, så snuppede jeg den. Og som buejæger, der har vi jo sagt så tit, at selvfølgelig er det skønt at få en stor buk. Det går vi jo alle sammen efter. Men man må aldrig nogensinde kimse af de mindre bukke. Ikke som buejæger. Fordi det er jo ikke, som vi har sagt masser af gange, det er jo ikke trofæet. Det, der sidder oven på hovedet. Det er jo selve jagten, der er trofæet. Og som I kan se, at jeg har en ny kamodragt på her. Tredimensionel kamodragt, som fuldstændig har farven som det grønne her. Og jeg har gemt mig inde i et krat her. Og så med masken op omkring og malet i ansigtet. Og den her dragt på. Bare med at sidde stille, de går lige forbi. Nu er det også en meget fin vind. Den kommer lige direkte ind i ansigtet på mig, så den kunne slet ikke få færden af mig. Det var fuldstændig umuligt. Så fed oplevelse. Den kom løbende her forbi før, efter en mindre buk. Og så løb de ud her bagved. Og så tænker jeg, den store, den kommer tilbage igen. Og så kommer den der. Og den kommer ud på 14 meter. Den kommer ud på 14 meter, og så går den sådan lige, og så står den og klor på mig. Jeg tør ikke at spænde min bue, men jeg har løftet buen op. Så vender den hovedet væk, og så tager den nogle skridt derhen af. Så får jeg lige spændt buen, og så stopper den et øjeblik. Og der har jeg holdt på det. Det hele, det skal gå så stærkt, når det gælder sådan nogle som dem der. Så puha. Jeg tror, det var en rigtig god en, den der. I så det selv på filmen. Zap, sagde det bare. Det gik stærkt. Puha, det var godt. Nu lader jeg den lige få noget tid. Og så går vi ud, og så kigger jeg efter den. Men jeg kunne godt forestille mig, at næste ud der, der ligger den altså. Ingen tvivl om det. Så vi må ud og spore den her senere. Fyt, mand.
født. Det er min anden buk i dag. Jeg fik også en i morges. Og den der, den er bombesikker. Jeg kunne se, hvor pilen traf. Traf pænt højt på dyret. Dobbelt lungeskud. Flap, sagde det også. I hørte det jo. Men nu skal jeg lige hen og finde pilen for at være 100% sikker. Start! Det er herligt sådan noget der. Jamen, jeg er her på DK Ways bueterræn. Skoven og omgivelserne her er fuldstændig hældet til buejagt. Og jeg var så heldig at skyde to bukke på en dag. En om morgenen og en om aftenen. Så det var fantastisk dejligt. Det er virkelig en god premiere, vi har haft. Der blev faktisk nedlagt fem bukke på premieredagen. Og det er skønt. Så der var flere meget, meget glade jæger på besøg her hos DKA.